har vi et søm. Lige nu ligger atomerne bare helt tilfældigt i sømmet. Og det vil vi prøve at lave om på. Så hvis vi tager en magnet, som vi har her, og bruger den her del, som er nord, og så bare gør sådan her nedad, så skulle man gerne få alle atomerne til at samle sig ude i enden. Og det kan vi bevise herover. Fordi nu er sømmet blevet til syd, så nu skulle den gerne tiltrække nord. Og det gør den også nu. Og det er på grund af, at alle atomerne, de bliver tiltrukket af den her magnet, og hvis vi så trækker dem, så trækker vi dem ned i den ende. Her har vi en saks, og den er magnetisk lige nu. Så hvis man banker den mod noget, så bliver den afmagnetiseret. Så falder alle atomerne af. Okay,